Okay, hvad så? Har du hørt, der er fest på Jonas? Ja, det har jeg. Jeg skal med. Skal vi til hjem og gøre os klar? Ja, lad os mødes derovre. Okay, vi mødes derovre. Kan du høre musikken? Det er her, der er fest. Skal vi gå ind og kigge? Det er en fed fest. Hvordan har du lavet sådan en fed fest? Jeg har fået hjælp af Party Event. Party Event bringer dig altid, hvad du har brug for til din fest. Telte, bord, Stole, mad, musik. For mere information besøg partyevent.dk.